Det er Thomas Rasmussen igen. Elmander og Jonas Kamper ind i feltet. Den får ikke nok. Det gør den der. Til gengæld så er der kasse. Marcus Lantz. Og dermed er Brøndby altså i front halvvejs inde i anden halvleg. Svenske Marcus Lantz. Så nemt er det. Starter igen over i venstre side. Israelernes højre side, hvor de virkelig defensive og svage. God aflevering for sendes ind til Thomas Rasmussen. Så kommer indlægget, og så bliver det lidt tilfældigt det hele. Men fordi der er mange Brøndby-spillere inde i feltet, så falder den tilfældige chance til Marcus Lantz. Dejlig detalje. Stille og rolig med indersiden. Var godt klar over, hvad han gerne ville med den chance. Og manden, der forbilledeligt går foran, når der skal fightes. Og det bliver der nødvendigvis nødt til at blive gjort, når man ikke spiller godt. Ja, det er i hvert fald. Og han har formået det bedre end Elementer. Han har gjort det sværere, end det egentlig er. Og viser landsmanden lige her, hvordan det skal gøres. Første kasse.